Jeg vil sige, det er en med aktiviteter, og hvor man bare har en god kemi. En date, hvor at man måske ikke har de store forventninger. Man er meget i nuet. Der er vel stadigvæk noget med det første blik og kemi og alt sådan noget, ikke også? Man føler, at der er et lille sug i maven. Om det så er den store romantiske middag, eller om det er en gåtur, det synes jeg næsten er lidt lige meget. Det er mere det der med, at man føler, at man er tryg og kan være sig selv i den gode date. Jeg synes, det er en kultur, hvor man er meget dømmende, og man bruger sig måske ikke så meget tid på at lære hinanden at kende. I stedet for at komme på en date, så bare skriver, og så dør den efter en aften, hvor man egentlig ikke mødes, og det måske heller ikke udvikler sig til mere. For min tid var man vant til at møde folk. Det er ikke så tit, man bare går hen face to face. Jeg tror, jeg synes, det er meget hurtigt og overfladisk. Man når ikke at lære folk at kende. Det er tit, hvor man lige kigger hurtigt på nogle billeder og swipe, så bliver det egentlig ikke personligt. Det er meget sådan en eller anden form for hurtig reaktion, man kan få fra folk, hvor man ikke engang når at læse, hvad der står om dem. Jeg tror, det hurtigt kan blive sådan et spil, hvorpå at man hurtigt skal have likes ved at få de her swipes. Det bliver jo meget på udseende. Det tror jeg, det er en skam, fordi den, der er måske lige en tak længere nede, er måske også en tak sødere, og det finder man aldrig ud af. Og jeg tror, det er sådan en varme, hvor man føler, at man er tryg, og man føler, at man er elsket af nogen, og man kan give nogen kærlighed. Kærlighed er jo mange forskellige ting. Det føler også noget med, at man er glad for en og kan lide en. Hvor man føler, at det går begge veje. Det føles bare som om, at alt er godt, og nu er man kommet hjem. En to måneder siden, tror jeg. Det er nok en måned siden. Jeg tror, vi var i biografen. Ja, det er jo flere år siden. Det er nok 5 år siden. 7 år siden. Så jeg snakkede sammen, så gik vi en tur og så ned og få noget at drikke sammen. Hvornår jeg sidst har været på en date? Det er 100 år siden. Det synes jeg, man skal være fælles om. Men det bliver nok ofte manden, der gør det. Altså, det synes jeg da, at begge parter sådan principielt burde gøre. Men hvis jeg selv var på en date, ville jeg nok føle, at det var sådan lidt forventet, at jeg gjorde det. Det tror jeg er meget op til situationen, og jeg føler, at det nok skal være halvt-halvt. Det afhænger af, om man føler, at der godt kan være en anden date, og så kan man betale næste gang. Og det tror jeg kommer meget an på situationen. Hvis man har følt, at personen har givet alt, hvad de kunne give, eller har givet et indtryk af, hvem de er, og man ikke føler den, så tror jeg ikke, jeg ville sige, at man behøver at give et ekstra chance. Men hvis man kan mærke, at der måske har været nervøsitet indenover, så føler jeg, at det giver god nok mening. Jeg går ind for, at alle fortjener en chance til. Fordi du lærer ikke en person at kende på en date, tænker jeg. Svært, det synes jeg er op til den enkelte person at vurdere. Men jeg tror også, det er svært, hvis man dater flere, og ikke føle, at man kan lægge nok energi i en relation. Jeg synes jo, en af gangen. Hvis man når videre til anden, tredje date, eller sådan, hvis det begynder at blive mere seriøst, så skal man i hvert fald tænke sig godt om, inden man begynder at spille på flere heste. Men jeg synes egentlig, at man gerne vil date så mange som muligt. Men selvfølgelig, hvis man kommer ind noget lidt mere seriøst, så tror jeg, at jeg vil selv begrænse det til én person. Dating.dk. Kærligheden starter her.